Velkommen til kanalen. Kort om mig. Jeg hedder Vivian, og jeg har malet i over 20 år. Jeg maler med akrylmaling. Det er noget, der passer bedst til mit temperament, fordi at det tørrer hurtigt, og jeg er hurtigmaler. Jeg maler abstrakt, jeg maler intuitivt og ekspressivt. Jeg vil lige fortælle dig sådan meget kort forskellen på de tre, fordi det hænger jo ind i sammen det hele. Men hvis du tager det intuitivt først, det er det, jeg bedst kan lide, der maler du spontant. Du tænker ikke over, hvad du laver. Det er processen, der er sjov. Det er sådan set lige meget med resultatet. Der er ingen planlægning. Du maler ud for det, du føler, og du maler her og nu, hvad du føler. Det er ekspressivt. Det er sådan mere fokus på farver og sådan noget, hvor man giver udtryk igennem, hvilke farver man bruger. Du bruger de varme farver eller de kolde farver og sådan noget. Og det abstrakte, det er sådan, det er lidt mere styret på en eller anden måde. Det er lidt mere kontrolleret, fordi der har du lidt mere fokus på former. Du har selvfølgelig også fokus på farver. Du har fokus på struktur, på lag, på komposition. Det du vil se mig male, det er ekspressivt, og det er intuitivt. Jeg vil starte den første video her, der vil jeg simpelthen starte med at vise dig, hvordan du aktiverer det hvide papir eller lærred. I det her tilfælde så er det papir, fordi der kan alle være med. Så hvis du følger med, lige om lidt slukker jeg lige den her, og så går jeg hen til arbejdsbordet, og så håber jeg, at du fortsætter med.